sammen, velkommen til den her video. Den her video er specielt lavet til min morfar, men det er altså også 80 up special på en anden måde. Og jeg skal spille måske for evigt, og det tænker jeg bare, jeg skal gå i gang med nu. Så vi trykker here we go. Memory, your landline is burning holes. Recover the damage, bring it all home. Fireflies, just like a summer song. It's there forever. I try to remember. At smide et like og abonner. Jeg glæder mig mega meget til, når jeg rammer 100 abonnenter. Det bliver i hvert fald en mega stor succes for mig i hvert fald. Så tryk på abonner-klappen. Det vil gøre mig rigtig glad. Men så må I bare fortsætte en god dag, nat, aften, whatever. Vi ses.